Hvor skal jeg kigge hen? Typisk var det der også. Nej, jeg ved det. Hvor skal jeg kigge hen? Første skoledag forløb helt vildt godt. Det var selvfølgelig lidt mærkeligt at møde en hel masse nye mennesker. Men vi lavede nogle ret nice aktiviteter, hvor vi var rundt med vores torture. Og lavede gættergrimasser og kastede noget basketball og alt muligt. Og vi lavede en masse navneleje, hvor vi sådan lærte hinandens navne og sådan noget. Og så sluttede af med, at vi fik pizza. Vi var rundt på sådan et løb på skolen med tutorerne. Og hvor det, altså det var rundt omkring på skolen, så vi fik, altså vi fandt både ud af, hvor de forskellige ting på skolen var, men man blev også sådan rustet sammen, altså. Første skoledag, den forløb ved, at vi er rundt på skolen og nogle aktiviteter, for at styrke sammenholdet og lære de forskellige klassekammerater at kende. Jeg synes, det var en god måde sådan at få rustet alle folk sammen. Ja, vi har jo mange, som har sagt, mange traditioner på RLS. Blandt andet har vi Islands Brygge-turen, hvor det igen er for, at 1. 2. 3. G skal lære hinanden bedre at kende. Og det er noget, som vores kære tutorer står for hvert år. Og så tager vi ud alle sammen samlet efter skole og sætter os på Islands Brygge og nyder nogle øl sammen og dejlig sol. Og det ender altid med, at der bliver et par stykker, der bliver smidt i vandet. Når man er tutor, så skal man sørge for at passe enormt godt på de nye elever. Det synes jeg er det vigtigste. Og sørge for, at de får en rigtig fed oplevelse, specielt på de første dage, de er på gymnasiet. Da jeg startede her på gymnasiet, så synes jeg lidt, jeg så meget op til de nye eller tutorerne der, dengang. Så jeg tænkte, det ville jeg gerne prøve at være, det der. Det er rigtig fedt at være tutor på handelsskolen, specielt fordi vi er et lille gymnasium. Så man kommer ligesom alle klasserne ved. Og det er sjovt at så møde de nye første G'er. Fordi det er jo ikke altid, at man sådan lige ude på gangen måske sådan begynder at snakke med dem. Så derfor ved at være tutorer, så får man ligesom introduceret sig selv over for dem. Vi var på introtur til Overdrevet, hvor vi havde det helt vildt nice. Hvor vi var i skoven og lavede konkurrencer, og vi hyggede os rigtig, rigtig meget. På introturen, der fik vi første gerne til at lave nogle forskellige opgaver. Vi fik blandt andet dem til at lave der hvor jeg stod i den opgave, de havde mig. Der skulle vi lave nogle sexstillinger, og så skulle vi også spise nogle forskellige ting og sager. Så det var mest for at komme ind med noget humoristisk. Introfesten er bare fed. Skide socialt. Jeg synes, det var en god oplevelse. Socialiserende, kan man sige det? Socialiserende. 3. G'er render rundt med store dejlige tusser og skal tegne vores små putter og 2. G'er i hovedet. Fedt.